velkommen til Søndagstrik. Søndagstrik nummer 42 i rækken. Tænk sig, 42 programmer. Det er jo helt vildt. Tænk sig, hvor mange spilletimer det er. Og ved I hvad? Mens jeg lavede det foregående program, der gik min eksterne harddisk i stykker. Så det vil sige, alt det videomateriale, jeg havde liggende, som jeg har brugt til de foregående programmer, de er væk. Jeg har dem selvfølgelig. Jeg har selvfølgelig rigtig meget af det på de her videoer, som ligger på YouTube. Men der er også en masse, som bare puff er væk. Men der er ikke noget at gøre ved det, og man kan græde over det. Og det er der ikke meget ved. For jeg vidste det faktisk godt. Jeg havde en søn, der havde sagt, mor, sådan en ekstern harddisk, som du har købt og ikke har ville betale så meget for, den holder ikke så godt. Altså, der er ikke noget at gøre ved det. Og heldigvis, vi lever fremad, og jeg har masser af idéer. Og når jeg tænker over det, så har jeg faktisk sjældent brugt noget igen, der ligger bagud. Så nu er jeg ved at bygge op igen med at lave en masse forskellige inspirationsvideoer, som jeg kan bruge i programmerne fremadrettet. Og jeg er i gang med at lave strikkekursusbøger, og det glæder jeg mig også meget til at vise jer. Og nogle af de teknikker vil jeg også tage med her, så der kommer ikke til at mangle materiale fremadrettet, selvom der ligger en hel masse videoer på en ubrugelig ekstern harddisk. Men lad os tage hul på det. Allerførst, så synes jeg, at vi skal lave lidt gobelinstrik. Gobelinstrik, det er sådan, det kan man se, at det hitter lidt igen. Det er noget, der har altid været der. Jeg husker 80'erne, der laver vi sådan hele landskaber på vores trøjer og alt muligt, og broderet ovenpå og sådan noget. Det kommer igen. I vores julestrik på Bakkegården, der har vi jo introduceret en masse forskellige teknikker. Og den ene af dem er gobelinstrik. Gobelinstrik går ud på, at man kan strikke større partier i en farve. Måske en hel fugl, eller en hel bondegård, eller hvad hul man kunne finde på en trøje. Og det kræver jo, at man har flere nøgler garn med, som man kan skifte med henover sit arbejde. Teknikken har vi brugt til vores dannebrogsflag i bogen med julestrik på Bakkegården. Og det er meningen, at de skal filtes. Jeg fortæller mere om det, for jeg har faktisk lavet nogle videoer om, både hvordan man går på længestrikker, og lidt omkring de her små dannebrogsflag. Og jeg tænker selvfølgelig, at de søde på juletræet, og min plan er, at jeg skal lave så mange, at de kan nå rundt om juletræet. Vi har flag på juletræet, som hænger lodret. Men så mange når jeg ikke får lavet i år, fordi det er faktisk ret mange, jeg skal lave. Så skal jeg måske have lavet 200 af dem her. Men jeg vil lave så mange, som jeg kan nå, og så kommer de på juletræet. Og jeg tror ikke, jeg pakker dem i julekassen. Jeg tror, at de skal ligge i skabet med lys og servietter, fordi de kunne også være rigtig søde at have på et fødselsdagsbord hele året rundt. Men nu får jeg lige allerførst videoen omkring gobelinstrik. Den kommer her. De små dannebrogsflag i vores julestrik på Bakkegården, de er faktisk også gobelinstrikket. Og hvor jeg her er startet på et nyt, og jeg har mine små fisk hængende hernede under, klar til at blive strikket frem og tilbage, uden at der bliver, flotteringer på tværs af korset i flaget. De her, de er beregnet til at blive filtet. Der forsvinder det, hvor at tråden er tvundet rundt om hinanden for at skifte farve. Det bliver lidt mere udvisket. Så sådan, man kan også lave små, søde ting med gobelinstrik. Jeg vil her vise, hvordan man kan gobelinstrikke. Gobelinstrik er, når vi har et motiv, hvor at der er, man måske har en stor hest på brystet, eller man har nogle store partier med firkanter for eksempel, som på vesten her fra BC-garn. Så er det smartere at strikke med gobelin, og så har man på den måde også kun ét lag tråde. I stedet for når vi mønsterstrikker, så har vi jo begge tråde med, så bliver arbejdet det tykkere.
Jeg har sådan nogle små bobbins her. Og de findes egentlig, ville jeg nok, hvis jeg skulle strikke en sweater med det tykke garn her, her det lima, jeg laver prøve i, så ville jeg bruge dem, der var et nummer større. Men nu er det en lille prøve, vi skal lave. De er så smarte, at man kører bare garnet igennem her i fiskens mund og rundt om dens hale. Det, der er smart ved at bruge bobbins frem for at bruge nøglerne, det er, at man er nødt til at låse nøglerne hver gang, man skifter farve. Det behøver man ikke her, fordi at de bliver holdt inde af selve fisken. Det er altid godt at lave prøver i et tykt garn. Tykt garn og omkring en pin 5. Sådan, så har jeg mine to små bobbins gobelinfisk her. Og så skal jeg have slået op. Og jeg slår op her først med den ene farve. Og så slår vi lige op med den her til den anden side. Og så slår vi lige op med den lyse tråd. Sådan. Så er vi klar til at strikke med dem. Når jeg strikker gobelinstrik, så udløser jeg ikke en hel masse tråd ad gangen. Fordi jo kortere tråden er, jo mindre vil de vikle rundt om hinanden. Og man kan meget nemt lige fodre med lidt ekstra garn, når vi får brug for det. Så allerede nu har jeg brug for lige at give lidt ekstra. Det er nemlig også rart, når man kommer hen til der, hvor man skal skifte farve, at ens bobbins hænger sådan forholdsvis tæt på arbejdet. Nu skal jeg i gang med nummer 2 farve, og den lægger jeg lige rundt om den første farve. Det er ikke så vigtigt at få strammet den her. Det kan man altid gøre, når man kommer tilbage til farven på den anden side. Så man strikker bare sådan, at den nye farve bliver strammet til. Så strikker vi lige hen til kanten her. Sådan. Så er vi over på bagsiden igen. Nu strikker vi med den blå, og jeg fodrer lige en lille smule. Jeg laver et stykke glatstrik her. Sådan. Det var den. Så skal vi have byttet igen. Nu er jeg på vrangsiden, og der vil jeg sørge for, at min skift ligger herover. Så nu tager jeg den rundt om den blå og kører op. Og så er jeg igen klar til at strikke med den nye farve. Strikker lige den sidste ret. Sådan. Vi vender igen. Og så skal vi lige have givet lidt mere garn her på vores fisk, vores bobbin, og så strikker vi hen til skiftet, sådan, så skal vi have den lige byttet rundt igen, nu er det den blå, så den skal lige bytte plads med den anden strikkefisk. Det er faktisk rigtig sjovt at gå på længstrikke, og det åbner en mulighed for at lave nogle rigtig flotte motiver, som efterfølgende kan danne baggrund for noget broderi. Det kan være, at man går på længstrikker et kæmpe juletræ på midten af sin sweater. Og bagefter, så kan det være, at man broderer på lys og kugler og hjerter. Sådan. Nu er vi igen på bagsiden. Og så skal vi lige have dem byttet rundt igen. Baserne blå, de skifter lige ind, og man får den lige fikseret. Den gamle farve fikseret inde bagved den nye. Og som sagt, hvis ikke man bruger de der små bobbins, så skal man jo lige have lavet nogle små dunder af garn, og lige
slå tråden rundt om den, så den også er låst fast. Ellers så får man en kæmpe virvar af garn på bordet. Og så er det altså ikke en sjov teknik. Og på retsiden tvister vi den også lige rundt. Tviste rundt og strikke. Så viser jeg lige igen her på bagsiden, hvordan vi skifter over med de to farver. Låser den blå ind bag den beige. Hvis man gerne vil stramme den første maske, sådan at de ikke bliver for løse heromme bagpå, så skal man strikke nummer to maske, og så strammer man. Og så strammer man den, der er bagved. Husk det. Hvis man strammer i den maske, man gerne vil lave mindre, så er det faktisk den foregående maske, der bliver strammere. Og så bliver masken løsere. Jeg skal prøve at se det her fra retsiden også, hvordan vi lige kan stramme den. Skal vi igen bytte rundt, så vi starter med blå, og vi strikker en maske, og vi strikker nummer to maske, og så strammer vi. Så er min lille prøve færdig her, og så kan man se, hvor fint det er, at man kan sætte nogle elementer ind i sit strik, uden at der er en masse flutteringer på bagsiden. Og man kan sætte større partier. Hvis man forestiller, at det her næsten var et forstykke på en trøje, at man kunne lave nogle partier i andre farver, og så strikker man dem sammen, sådan her på bagsiden. Noget jeg virkelig nyder, når jeg skal slappe af, det er at gøre min verden utrolig overskuelig. Og så kan jeg finde på at sidde og lave sådan nogle små ting, som de små flag her. Og så laver jeg tit sådan en lille æske. Det kan virke lidt fjollet, men en lille æske med alt det, jeg skal bruge til at lave dem. Og så nyder jeg bare at åbne den. Den her, der er det en gaveæske fra Addy på et tidspunkt. Men det er jo lige meget. Bare man har sådan en lille pullerværksæske her, fordi så er det ligesom ens verden, den bliver ikke større end det, der er i æsken. Og så kan man jo sidde med sit lille mikroskopiske gobelin-arbejde her, og bare hygge sig og lige for en stund bare have sin verden i en lille bitte æske. Det er så dejligt. Og det smarte ved det er, at den er jo også nem at tage med sig. Man kan jo have en æske med en med hjerterne fra julestrikkebogen, en med de flettede hjerter. Man kan måske have en lille æske med flagene. Man kan have en med træerne. Det er bare så hyggeligt. Så med sådan en lille bitte hyggelig æske, som man kan tage med sig overalt. Dejligt. Så nu er I fuldstændig klædt på til at gå på gobelinstrikke. Man kan lave konturen af en bil eller et menneske eller et eller andet, og så kan man sidde og brodere maskesten eller andre sten på bagefter. Lave noget, der er helt unikt og helt kunstnerisk. Det var gobelinstrik. Mellem jul og nytår, der har jeg fri. Og for at kan holde fri, så er jeg næsten nødt til at planlægge. Hvad skal jeg lave, når jeg holder fri? For ellers så kommer jeg bare til at arbejde igen. Det kan man jo ikke lade være med, når ens arbejde også er det, man elsker at lave, det man er passioneret for. Mit juleprojekt i år, det skal være at strikke i garn fra hæselgarn. Og det er jo håndfarvede garner, som har nogle farvespil, der man kan lege med. Så det skal jeg. Garnet ser sådan her ud. Det er ret smukt.
Og min kære husbund, som jo altid er med, han forstår det jo ikke helt vel. Altså, vi har en trailer og bilen fyldt op med garn. Og så skal jeg alligevel lige over og handle ved naboen. Men se lige, hvor flot det er. Og næsten som, hvis man kniver øjnene sammen, som Monets have med det her vand, hvor det grønne spejler sig i, og der er nogle åkander i vandet, og det skal jeg have leget med. Jeg har et nøgle. Jeg har 400 meter her. Og det skal jeg nok kan få et eller andet fantastisk ud af. Det glæder jeg mig til. Nu får vi se. Det er lavet i silke. Det er 20% silke og 80% merino. Og så er det i det, man kalder en fingering weight. Fingering weight, hvis I ser det i opskrifter på Ravelry og sådan noget, så svarer det til strømpegarns tykkelse. Den her almindelige strømpegarn til pind 2,5-3. Så det løber sådan omkring 400 meter på 100 gram. Jeg glæder mig, og jeg glæder mig til at vise jer, hvad jeg har fået ud af det. Så det bliver alligevel nok lige med en blyant ved siden af mig. Ellers så skal jeg bare køre derud af og se, hvad der sker med garnet. Glæder mig helt vildt. Ej, man bliver så lidt lykkelig. Og jeg købte det den sidste weekend i oktober. Og nu er vi i første halvdel af december, og jeg har haft det liggende, så jeg kan se det hele tiden, hvor fint det er. Ja, så det var mit juleprojekt. Jeg har brugt tid på at rydde op i mit strikkehjørne. Hvis nu, at I ligesom jeg har sådan et sted, hvor man sidder og arbejder, så kan man godt nogle gange sande lidt til i sine projekter. Og det synes jeg, jeg var. Jeg har mistet mit overblik over, hvad jeg havde gang i, og hvad jeg havde af garn omkring mig. Og jeg har sådan et meget kreativt hoved, så der er fuld gang i den inde i hovedet hele tiden. Så uden for mit hoved, der skal helst være orden og ro. Så jeg har virkelig fået ryddet op og fået garn pakket i poser, som det her med, når man sådan er færdig med et projekt, så den der pose med resterne i, den bliver ligesom skubbet lidt bagud, og så kommer der en ny pose til. Der har jeg brugt lidt tid til at få ryddet op i de her poser. Få resterne sorteret de rigtige steder hen og få lagt væk. Få opskrifterne smidt ud, for sådan en er jeg. Alt hvad jeg har af opskrifter, der er som en PDF-fil, det smider simpelthen opskriften væk. For jeg tillader mig at lave en ny kopi, hvis jeg laver det igen. Og så vil jeg have sådan, at jeg kan sidde og skrive og sætte en ring rundt om den størrelse, jeg strikker. Og så der er blevet smidt rigtig meget ud. Og der er ryddet rigtig meget op. Der er også nogle projekter, der er blevet trævlet op, som jeg har nævnt før, når man har for mange ufor, kig på dem. Se på, om det er noget, der er noget, jeg tænker, jeg vil lave, eller man tænker, det kommer aldrig til at ske. For det fylder i ens hoved, når man har alle de her projekter til at ligge. Så de står lidt i vejen for alt det andet, man gerne vil. På pindene lige nu, der har jeg en lille cardigan. En Audrey cardigan fra Knitting for Olive. Kender I det ikke godt? Vi sidder der, vi føler os egentlig der lige før vi startede i december. Overskud, tid nok. Og så er man ude og købe nogle julegaver, og så kommer man lige i tanker om noget, der kunne være rigtig fedt at strikke til de her julegaver. Og lige pludselig har man travlt alligevel. Jeg var ude og købe kjole og strømper til sådan en lille størrelse 2 år. Og tænkte, ej, en lille cardigan derovre, det kunne være sødt. Og så var jeg inde og kigge, fordi jeg tænkte, jeg gider ikke at have travl, og jeg har nogle juler afleveret strikketøj med pinde og garn og det hele med, fordi at det ikke noget at blive færdig. Audrey cardigan, den er strikket på en pin 4,5. Det kan jeg godt gøre på under en uge. Så den når fint at blive færdig, og jeg synes, den er så sød. Som I kan se, så er kroppen noget kortere end ærmerne, og det er fordi, den er lavet til, at man har den over en kjole for eksempel. Sådan at hvis der er skørt på kjolen, så hænger trøjen ikke ud over skørtet, så sidder den lige i taljen. Så den glæder jeg mig til at give videre. Jeg har strikket den i en råhvid lanacotten fra Hjertegarn, og så har jeg strikket en silkmohair sammen med den. Og som I kan se, så er det 2 forskellige farver.
silketråden i, den er jo lys, så den blender fint sammen med den hvide. Og så får hele blusen lige sådan et skær af en farve. Det kan jeg rigtig godt lide, og det bliver ligesom, der ligger sådan et lag af farve hen over den hvide. Så udnyt det, når I strikker noget, hvor I tager en silkemohair med. Det her fine spil, man kan lave ved at lave to farver, der ikke er 100% ens. Man kan sige, at de er 100% ens, så får man en trøje, der har en farve, der er lodden. Hvis man tager nogen, der måske er tone i tone, eller en sort og brun, for eksempel sort bund, brun silkemohair ovenpå, så får man de smukkeste farvespil. Så det er på pindene, og der er ikke langt tilbage, før den er færdig. Der har været nogle virkelig sjove teknikker her i, og nogle teknikker, som jeg ikke har prøvet før. Man starter med at strikke en hestetømme. Så holder hestetømmen lige pause. Så slår man op med provincial cast on eller midlertidigt opslag. Det viste jeg også i den sidste udsendelse, hvordan man laver midlertidigt opslag. Og så laver man et midlertidigt opslag, sætter sin hestetømme til, og så sidder man faktisk og lukker af, ligesom når vi lukker af til ligesom når vi lukker af i bunden af en bluse eller noget andet, hvor vi bruger en hestetømmeaflukning. Det gør man hele vejen over, så man har brugt alle de der provincielle cast-on masker, man har lavet. Og så strikker man lige en hestetømme til den anden side, så man har bindebåndet. Når man har gjort det, så har man lige nedenunder sin hestetømme, der har man jo tråden med alle maskerne på, som man så starter med at strikke sin trøje med. Genialt! Jeg var endda så genial, at jeg slog op over en maskesnøre, så jeg lige kunne sætte min pind ind i maskesnøren og så lige trække alle maskerne igennem. Jeg elsker bare sådan nogle teknikker, hvor man gør det let, eller det er sådan, der er virkelig flow i det, man laver, og specielt når der er noget nyt, så bliver jeg lidt høj af det og sige, yes, det har jeg ikke prøvet før. En anden teknik, der er benyttet heri, det er nede i bunden af trøjen. Nu folder den lidt, fordi den ikke er vasket og presset endnu. Der har man lavet sådan en, i stedet for, jeg bruger jo i-cord til alting selv. Her har man lavet sådan en lidt tyk kant, hvor man samtidig med, at der er lukket af, så er man på bagsiden lige gået to masker ned og tager lige i vrangbulen, sætter den op på pinden og strikker den sammen med masken på pinden. Og så lukker man af med ganske almindelig aflukning. Det giver sådan en lille tyk kant i bunden, som har en ret fin tekstur, sådan lige til at slutte trøjen af. Tak for det, Knitting for Olive, at jeg lige fik to nye teknikker i mit bibliotek af strikketeknikker. Når den nu er presset og fin, så kommer der lige et lille billede på Instagram og Facebook om, hvor fin den er blevet. Blusen, jeg har på, den tror jeg faktisk ikke, jeg kan huske, jeg har vist. Den er ikke nystrikket færdig. Jeg har faktisk haft den i over et halvt år. Det er Sanne Fjelland, der har lavet den for Hjertegarn, og den er strikket i hjertealpakken, den der løber 167 meter. Og den er vidunderligt dejlig at have på. Jeg kan lige tage min halsedisse af her. Og så kan man se, at den har verdens frækkeste krave. Det er sådan en krave, jeg aldrig ville ture at lave, fordi at jeg vil tænke, at de fleste vil nok synes, at den var for sådan uordentlig. Men den er jo super fin. Det er jo en dejlig detalje at sætte på en sweater, hvor at der er meget grå, og der er ikke så meget, hvad kan man sige, der er ikke så mange farver i den. Så gør den bare noget andet. Den er også lidt lang på ærmerne, går lidt ud over fingrene, og det har jeg også tænkt, at det vil ikke være fint for mig. Og det er det alligevel. Jeg er ret glad for den her sweater. Og så havde jeg jo i dag taget min halsedisse på, min random mindful halsedisse. Og det er fordi, at for præcis et år siden, eller er det 2 år siden? Jeg kan ikke huske det. Det var i hvert fald i december måned.
der sad jeg i butikken, der var forrygende snestorm udenfor, og jeg tænkte, der kommer ikke et øje i dag. Det gjorde der. Der kom én kunde, selvom jeg bor langt ude på landet, og alt stod i et, så kom der en på gåben og handlede. Og jeg kunne holde min statistik med, at jeg har faktisk aldrig haft åbent en dag, hvor der ikke er kommet nogen. Så det var dejligt. Lille sidespring. Men der sad jeg og viste, hvordan man laver den her halsedisse, og det her med at strikke mindfuldt, at man ikke har et mønsterdiagram, man sidder og strikker efter. Prøv det. Prøv at tage noget garn og slå nogle masker op. Måske i en bredde, der kan passe til en 40 cm rundpind. Og så bare begynd at strikke. 3 med den ene, 2 med den anden, 3 med den ene, 4 med den anden, 1 med den ene, 1 med den anden. Sådan hele tiden bare veksle. Og så se, hvor flot et mønster, der dukker op helt af sig selv med den her teknik. Eller strikhalsdissen, den er rigtig fin. Den er lavet sådan, at når man skal ud i snestormen, så kan man faktisk tage den helt op omkring. Det er den langt nok til. Når jeg er indendørs og synes, at mit tøj mangler farve, så kan jeg godt finde på at have den på som en lille accessory til at give noget farve til mit tøj. Og så kan jeg finde på at lige bukke den ned, så det bliver en turtleneck i stedet for. Så har man noget så den kan bruges både ude og inde. Men det er lidt sjovt at tænke på, og sådan har jeg det meget med mit strikketøj, at hvis jeg har siddet og strikket noget, og set en film, eller strikket noget på en tur, eller siddet og strikket noget, for eksempel i butikken, der hvor der er snestorm, når jeg så tager det frem igen, så dukker de der minder op. Dengang jeg arbejdede på hospice, der havde vi en økonoma, der hed Mari. Og Mari sagde, at man spiser sine minder. Og sådan er det lidt med strik også. Jeg har mange minder i mit strikketøj. Jeg tænker tit på sådan, altså blandt andet den her, ikke også, at når jeg tager den frem og tager den på i dag, så tænker jeg, hold da op, mand, der var forrygende snestorm, dengang jeg sad og strikkede den, og da jeg lavede den video om hvordan man laver teknikken. Og sådan har jeg det med mange ting, jeg har strikket til nogen personligt. Så bliver der strikket minder ind i arbejdet. Det synes jeg er fedt at tænke på. Så derfor er det altid vigtigt, altid vigtigt at strikke til nogen, man kan lide. Ja, der har jeg fået af pindene. Dem her. Jeg lavede jo en opskrift, der hed knæsportstrømper eller 1949, som var en moderniseret opskrift fra 1949 fra en lokal avis, der hed Vendsyssel Tidende. Og det blev jo sådan nogle lange, lange sportstrømper med læg i og det hele. Og de er jo fantastisk søde. Der er faktisk mange, der har strikket dem til de unge piger, som jo kan have en nederdel måske over knæene og et par nylonstrømper og så de her frække strømper ovenpå. Der er også en del, som godt kan lide mønstret i dem, men gerne vil have almindelige korte strømper. Så nu har jeg lavet et par, så man kan se, hvordan vil de se ud, hvis man laver dem som ankelsokker. Og så er der i opskriften også, hvor mange masker skal man have, når man når ned under lægen, hvis nu man kun vil lave korte strømper ud af det. Dem kan jeg faktisk rigtig godt lide selv. De har været lidt lang tid undervejs. Og faktisk, når man er ved det, så har jeg jo en rigtig super dygtig, hurtig svigermor, når det gælder at strikke sokker, og I kan godt se, det er jo en helt anden størrelse, når det er til ens mand, end til ens selv. Så det er altså nogle ordentlige plader, der skal til. Vores farmor har strikket så mange strømper, at jeg tror simpelthen ikke, hun har talt på det. Men ikke fra tæerne af. Så det har været en ny udfordring, og hun har bare taget den op og har lavet faktisk lidt sin egen model. Jeg kan sagtens se, det er farmors strømper, fordi at hun laver altid lange ribskafter. Jeg er utrolig utålmodig, for jeg synes, det er så kedeligt at strikke rib. Så min de får sig ikke kun en kort rib. Men startede i tæerne, som tog op strømpeopskriften, og lavede helt til slut, ligesom i tog opskriften,
hvor der er en bundhæl i, og så har afsluttet dem på sin, med sit eget aftryk på. Så tusind tak, farmor. Jeg er taknemmelig. Det var, hvad jeg havde på programmet i dag. Jeg håber, at jeg har inspireret jer, måske med modellerne, I lige kan nå inden jul, eller at I får lyst til at gå på gobelinstrikke, og måske vurdere på jeres gobelinstrikke. Fordi det er virkelig sjovt. Det er virkelig en sjov og kreativ proces. Og ligesom en kreativ proces, der bliver ved med at vokse. Man kan blive ved med at vurdere oven på det, man har gobelinstrikket. Og jeg kan faktisk rigtig godt lide, når der kommer noget, der kommer igen. Altså, det er fordelen ved, at man, når man bliver ældre, og man har strikket et helt liv, det er, at alt det, man har prøvet før, det får en renaissance. Om det er påfærmerne, der er kommet lige nu, eller gobelinstrikket, eller hønsestrik, og alle de her ting, som har været, som kommer tilbage igen. Det synes jeg er fantastisk. Kan I have en rigtig god søndag, eller hver dag i ugen, I ser programmet. Vi ses igen om ikke så lang tid. Hej hej!